Nå, det skal jeg sige. Hey Carsten, vi er lige røget lidt ud af den. Der kom lige nogen, der skulle lige interviewe os til... Det var et TV-avisen, Det der var lige faktisk kom landstækkende forbi. tv der. Så. Altså, Altså, vi er ikke de eneste, det skal ikke være der... nogen hemmelighed. Det var lige det, de lige overhørte, at har lige var ved at snakke om, og vi taler, at de lige kommer forbi og lige skal have et lille take til deres show i aften. Ja. Så ja, Primetime og alt det der, det ikke? er jo... Der er ikke noget at gøre. Nej. Vi lægger hurtigt ud med historien om atomets opdagelse, som starter med, at man troede, at det var en lille kugle, der kunne opdeles. Der kommer navnet, fordi det græske ord atomos betyder udelelig. Så skete der nogle opdagelser. J.J. Thomson, han opdagede elektronen. Det er ham, der er på billedet lige til højre der. Ja. Og så lavede han en atommodel, hvor kuglen var en positiv masse, og så elektronerne var inde i, som sådan nogle små negative felter, og den blev kaldt plum pudding modellen, eller blommebudding-modellen. Ja, det kan man også kalde. Så, Det er der ikke nogen, der kan. nej, det kalder vi den ikke, men det hedder den også. Så går vi videre, og så sker der noget tænkning. Så sker der noget tænkning på global plan. Og så kommer vi til Rutherford, han laver forsøg med at beskyde guldfolie med alfastråling, og så kommer han frem til en ny atommodel. Den er en model med en atomkerne inde i midten, og så elektroner, der bevæger sig rundt om kernen. Den minder meget om Niels Bohrs atommodel. Og det er også Rutherford, vi har over til venstre i billedet. Kigger meget spændt på sin model, sit arbejde. Rutherford. Bum. Ej, det er jo noget. Ja. Videre. Og så Og det var win. Det var Det var en en win. klassisk. Win situation. Men- Det var en win situation. Der gav han lige et slap of knowledge til alle i hele verden. Ja, det gør han. Gjorde han lidt. Men så kommer Niels Bohr jo med et endnu større slap of knowledge. Faktisk. Oh my fucking god. Fuck, han var god. Ja, det var han. Og ja, ifølge Niels Bohrs atommodel, så består et atom af nogle partikler, der blev kaldt elementarpartikler. Og elementarpartikler, det er en fælles betegnelse for neutroner, protoner og elektroner. Og grunden til, at de har fået det navn, det er fordi, at de har tidligere været anset som universets mindste byggesten. Senere er der så gjort opdagelser, der viser, at de er opbygget af endnu mindre partikler, som er kaldt kvarker. Og neutroner og protoner, dem finder man inde i kernen af selve atomet. Og derfor har de så fået navnet kernepartikler. Og elektronerne, de kredser så rundt om kernen i nogle specielle baner, som ifølge Niels Bohrs atommodel bliver kaldt for skaller. Men der er et lille problem med det her, fordi ifølge Newtons anden lov, så burde elektronerne, når de kredser så hurtigt rundt om kernen, bevæge sig tættere og tættere på kernen, indtil de stødte mod den og kollapsede atomer. Ligesom for eksempel jorden, der kredser om solen og bevæger sig tættere og tættere på den, indtil en dag vil ramme solen. Men Det var dræbt. fordi atomet er så lille, som det er, så kan elektronerne bevæge sig i nogle specielle stationære baner, hvor de ikke udsender nogen stråling, og derved taber energi og bevæger sig tættere mod kernen. Og de her baner, det er dem, vi kalder for skaller i Niels Bohrs atommodel. Og ja, det er på grund af disse baner, at de ikke, som jeg sagde før, kollapser atomer, og at atomer overhovedet kan eksistere. Yes. Så var der så det, at der var nogle forskere, der fik lidt røde kinder efter det her mega store slap of knowledge. Og så ville de så bruge hele deres voksne liv på at give det her slap tilbage. Og det gjorde de så fandme godt også. De udviklede en ny model, hvor i at man stadig bevarede skallerne, man bevarede skallerne fra Niels Bohrs model, men i de skaller, der opererede de med det, der hedder orbitaler. En orbital er ikke en bane, men et område, hvor i at der er den største elektronbane. Ja, det er Et område i skallen. Ja, det er et område i skallen, hvor i man vil regne,
hvor den største sandsynlighed for at møde et elektron er. Inde i den inderste skal, der har du kun en orbital, en s-orbital. Der kan være 2 elektroner i. Så kommer du en orbital længere ud, eller en skal længere ud. Der har du en s-orbital, og du har en p-orbital, hvor i der kan være 6 elektroner. Så du har 2 fra s-orbitalen, og så 6 fra p-orbitalen. Og det giver så 8 i alt. Det er sjovt nok også det samme som det Niels Bohrs model siger, man kan have i anden skal i yderste. Have i anden skal. Det vil sige, at et atom, der har fyldt alle orbitaler op i yderste skal, har 10 elektroner. Fordi den også har de 2 inde i første skals s-orbital. Det er altså meget kompliceret. Men man kan sige, det bliver også bakket op af et system, som alle grundstoffer i universet, eller på jorden, er blevet sat ind i universet. Ja, præcis. Det er sådan astrofysik. Det er meget svært lige her. Det er systemet er opdelt i perioder. Første, anden, tredje, fjerde, femte, sjette og syvende. De repræsenterer skallerne. Det vil sige, at oppe i første periode, der har du de 2 stoffer, som er mulige. Hydrogen og helium. Så har du nogle grupper, og de repræsenterer, der er nogle hovedgrupper, det er de her 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. De repræsenterer, hvor mange atomer, der er i yderste skal. Elektroner. Det kommer nok til at lave nogle gange, den fejl, den skal du bare ignorere. Okay, og så har vi nogle undergrupper. De tager højde for, at det er nemmere at fylde i 4. skals femte skals s-orbital, end det er at fylde i 4. skals p eller d-orbital. Det er alt sammen meget kompliceret. I hvert fald så hjælper det med at definere et atom. Præcis. Okay. Og så skal der snakkes lidt om isotoper, som er variationer af grundstoffer med at de skifter alt efter hvor mange neutroner der er i stoffet. Det ændrer sig også på vægten. Og måden man kan se på et stof, hvilken isotop det er ligesom på eksemplet her. Lige der på skærmen, hvor vi har 16,8 oxygen. Så kan man se, at det er O, så det er oxygen, og det er stoffet. Så kan man se, 8-tallet, det står for antallet protoner, og 16 er nukleontallet. Og for at finde ud af, hvor mange protoner der så er, neutroner der så er i stoffet, så trækker man protonerne fra nukleontallet, fordi det resterende, det er så neutroner. Forskellige isotoper har forskellige egenskaber. Ja. Og det nede i hjørnet, man kan se, det er et udsnit af det store isotopkort, som er meget stort, og som viser alle isotoperne af alle stofferne. Ja, og så vil vi gerne snakke lidt om den måde, man måler grundstoffers vægt på i det periodiske system, for eksempel. For der skriver, altså det er proton, at et atoms vægt er målt i unit, og en unit, det er, som der står her, 1,66 en hel masse gange 10 i minus 24 gram. Og en proton vejer 1 unit, og en neutron vejer 1 unit, og en elektron vejer en 2000 del af 1 unit. Cirka, og det er jo nærmest intet. Men i hvert fald, så når vi måler, hvis jeg lige finder det periodiske system, når man skriver, nu er det godt nok ikke så godt eksempel det her, men når der står hernede vægten af et atom oxygen. Det er ikke vægten, det er bare nummeret. Men ja, her plejer det at stå. Ellers står det heroppe. Så skriver man vægten af gennemsnitsvægten af alle isotoper. Ja, præcis. Og man medregner sandsynligheden for, eller mængden af isotoper. Altså man kan sige, der er nogle isotoper, der er mere almindelige end andre. Ja, for eksempel så det tager man også højde for. Ja. For eksempel er en isotop af brint med en ekstra neutron meget sjældent. Meget sjældent. Det er det, der hedder tung brint. Ja. Ja. Det var sådan set det. Det var det, Carsten.
Tak for din opmærksomhed. Vi har også nogle opgaver og en ordbog, som vi lige vedhæfter. Som kan du få lov til at sidde og hygge dig med nogle opgaver. Lyder det ikke spændende? Jo, det gør det. Ej, det klipper vi ud, det der. Det var fucking whack. Ja, det var rigtig sygt.